Hvor tager jeg? Det er dag 4, er det ikke? Jo. Okay. Eller 3. Jeg tror, det er dag 4. Det er 4. dag. Vi har kun lavet 2 andre videoer. Ja, du har kun været med til, men jeg lavede også en i går. Hej, så er det dag 4 i video log challenge. Hvad skal jeg med at sige? I dag skal Otto holde VLAN, et lille VLAN party. VLAN. Et lille LAN party for nogle af godterne. Og derfor så har vi egentlig gjort klar til det. Som man måske kan se, så er der sat langbord op. Og lige nu er der... Hej! Lige nu er der kun plads, er der kun Ottos ting. Men der er plads med stole til, der kan være nogle flere. Trukket en ledning, et kabel, og flyttet routeren op i stuen, og kablet til Ottos computer, og til, hvis der er nogle andre computer, der skal kables. Og så er der selvfølgelig den trådløse mulighed direkte fra routeren. Men den er jo så kablet ud gennem vinduet. Og det går ud her. Streg regningen. Her kommer kablet. Det kommer ud af vinduet derom. Og her og ned på jorden. Hvor det så løber ind i kælderen. Hvor der er den boks, som teleselskabet har forsynet os med, og som giver adgang til internettet. Udover strøm og netforbindelse, så skal de også have noget forskellige lækkerier undervejs. Chips og sådan noget, og pizza til aftensmad. Så det er Otto og Camilla lige ude og prøve at få fat i. Så der har været rimelig godt gang i den. Otto har været sød til at hjælpe med noget af det, men en del af det. Så der er jo stadig en del af de gode gamle ting tilbage, som man kan se der på reolen, men der er også blevet rimelig god plads, en masse kasser, der er blevet flyttet væk, og gamle projekter, som vi ikke længere rigtig brugte. Så nu er vi virkelig for alvor landet igen i Svendborg. Det gik ret hurtigt. Og ja, jeg synes hurtigt, at man kommer ind i sådan en rutine af, at det hele går op i alt muligt praktisk, og skulle lave ting, som børnene synes er sjove, og hjælpe dem med at rydde op, og hjælpe dem med at gøre rent, og nu hjælpe med at gøre klar til LAN party. Så der er ikke særlig meget tid til en selv. Der er nok noget, der skal skiftes. Sådan oplever jeg det i hvert fald. Så det er jeg sådan lidt træt af. Hjælper nok ikke, at jeg også lige skal ind og have noget frokost om et øjeblik. Det hjælper jo heller ikke lige frem på humøret, men jeg kan hurtigt komme ind i sådan en fornemmelse af, at det hele bare går op i andres eller børnenes behov. Og der ikke rigtig er noget. Jeg får ikke lavet nogle af de projekter, jeg selv gerne vil have gang i. Men det kunne være svært, at jeg bare skulle tage nogle sko på og gå en tur.